Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har syet mig en ny bluse, her i noget t-shirt-stof, og jeg har nogle fine ærmer med flotte rynker. Når man skal sy sådan nogle rynkede ærmer, og netop i strækstof, så kan tingene godt løbe lidt fra hinanden, og fordi ærmegabet kan give sig, jamen så mister man måske noget af rynkeeffekten i ærmet, og så bliver det sådan et lidt halvfesen rynk, og det er synd. Det kan du undgå ved at bruge noget formbånd, og det er simpelthen sådan et strygebart skråbånd. Det er et bånd fra fliseline, og det findes både i sort og i hvidt. Og det er altså lavet i sådan en fliseline med diagonale tråde, så det er en lille smule fleksibelt. Og så ligger der en kædesøm herinde, inderst, og den giver det hold, at det overhovedet ikke kan give sig. Det stryger jeg på først på mit forstykke her. Så stryger jeg det på op i skuldersømmen, fordi sådan et rynket ærme er et lidt tungt ærme, og det kan godt få skulderen til at rende ud over. Så jeg stryger det på, og jeg har kædesømmen tættest mod den rå kant. Og ved at jeg stryger formbånd på her, så vil jeg heller ikke behøve at bruge skulderbånd, når jeg skal sy mine skuldersømme sammen. Så nu har jeg fikseret min skuldersøm. Den kommer ikke til at vokse. Og så gør jeg det samme i ærmegabet. Hele vejen rundt i ærmegabet. Og hvis de som her runder lidt mere end båndet gør, så klipper jeg altså lige nogle små hak ind i båndet, så jeg lige kan svinge båndet rundt. Sådan her. På den måde kan jeg få det til at passe rundt, og man kan lige fornemme, at båndet gaber. Og så fortsætter vi hele vejen op til skuldersømmen. Og nu får jeg altså fikseret mit ærmegab, så ikke det løber eller render sig større. Altså det holder denne her facon, som mønstret er lavet til. Og det vil sige sig, at jeg har den omkreds i ærmegabet, som passer til, at når jeg rynker mit ærme, så får jeg et fint og flot rynk. Så sømmen er fikseret både på skuldersømmen på forstykket og rundt i ærmegabet. På ryggen vil jeg gøre det samme, blot ikke på skuldersømmen. Der er ingen grund til at have formbånd både på for- og bagstyk. Så på ryggen gør jeg det kun i ærmegabene. Men det er en rigtig god måde at få hold på sømmen, så når I rynker jeres ærme, så får I en fin og flot rynk i ærmekublen. Rigtig god fornøjelse.